Der er nogle af dem, de duer ikke. Der er nogle af dem, der ikke duer. Er de her? Ja. Hvad vil det sige? Ja. Må jeg lige vente. Ja. De er bukket. Der har nogen, der er i London, hvor har nogle firehjulstræk op på dem. Det kan de ikke holde til. Blå er for glem mig.